En lille sød dreng. Og en stor grim mand. De skulle ud og gynge. Det hedder nu Vippe, de åndsfolde. Nå ja, Vippe. Den lille dreng fløj mega højt op. En stor grimme dreng. Ja, den store grimme mand. Ikke mere. Gå skærne. Bastian, jeg skal ned nu. Ja, det er nomsen.